det fedeste ved Lyngby Gymnasium er nok, at der er så mange forskelligheder. Så kiggede jeg bare rundt, og så tænkte jeg bare, her vil jeg godt gå. Ja, vi laver ting, som man føler, man kan bruge til noget, og som faktisk kommer videre ud i samfundet. Det synes jeg er rigtig fedt. Det fedeste ved at gå på Lyngby Gymnasium er sammenholdet. Altså, det skiller så meget ud fra andre gymnasier, men på en god måde, ikke på en dårlig måde. Come in.